Nu skal det handle om noget helt andet, fordi jeg tror, de fleste af os godt kan huske, hvordan der er, hvordan der ser ud, hvordan der dufter hjemme hos mormor og morfar. Og lige præcis den der stemning, den bevæger sig nu ind i boligindretningen, dog på sådan en lidt mere opdateret måde. Louise Dorf, godmorgen og velkommen. Godmorgen. Du skal tage os med tilbage i tiden i virkeligheden, ja. Fordi det der mormortema er begyndt ligesom at snige sig ind i boligindretningen. Ja. Hvad er det for en tendens, vi ser? Jamen det er jo i virkeligheden, tror jeg, meget den der sådan, at nu skal vi lidt samles, så det skal være hyggeligt, og det er sådan traditioner, det er ting, vi kender, det er ting, vi føler os trygge ved. Og det er jo rigtig meget sådan nogle helt elementære ting, som for eksempel kunne det være platterne her. Fine med, platter. Med et fint navn på, for eksempel. Men altså, at der virkelig er det der sådan med, at man har nogle ting, som sådan mormors platter på væggen, juleplatter og sådan. Ja. I virkeligheden, det var faktisk det første, jeg tænkte på, når jeg stod og stillede det her op i pausen. Det var, det er sådan lidt en moderne Amagerhylde på en eller anden måde, ikke? Det med at sætte som gode væggen på den måde. Ja. Og man kan sige, at vores mormor eller bedsteforældre og oldeforældre var måske lidt mere til at have alle planter og stående i vindueskarmen over det hele. Nu er de kommet op på væggen, og det er også en mega trend lige nu. Det er, at de her planter, de skal bare, for det første skal de være alle steder, men de skal også op på væggen. Så der er nogle rigtig lækre muligheder her for at gøre det, hænge dem op på væggen. Ja. Hvis nu man ligesom vil have gang i den her indretning, og man tænker, det er den her vej, jeg vil med min stue, som jeg skal til at indrette, hvor skal man begynde med den? Jamen altså, jeg har jo sådan en ting, at jeg synes altid, man skal tage sådan udgangspunkt i et eller andet form for blikfang, og der har jeg taget skænken med, som jeg synes ligesom er den, der ligesom sådan samler det her, og skænken er jo også meget mormoragtig i virkeligheden, ikke? Det er jo også den her sådan, det her møbel, hvor hun ligesom opbevarer sig. Det er alderet. Det er alderet, ja, hvor alle billederne af familien stod på, og alle de fine små porcelænsfigurer stod på. Jeg har så valgt i stedet for at tage keramik, i stedet for porcelænsfigurer, fordi keramik jo også, hvis vi nu skal tilbage til, hvad der er trendy lige nu, den så er det, den her. Ja, men de er jo simpelthen, og det er jo unika, produkter, mange af de her. Så det er jo sådan, der er noget meget sådan sødt og noget meget sådan fint over de her keramikting. Men som altid, Louise, når du er herinde hos os, så ser det enormt godt ud. Og jeg har luret dig, fordi en af årsagerne, det er, at du tænker meget i at tage de samme farver med. Ja. Altså, at hvis man arbejder inden for samme farvekort på det er præcis, og det er jo ret vigtigt at køre en rød tråd. Den her gang, der har jeg så taget den her lidt sådan rosa, og så har jeg taget de blå nuancer, og det er jo både tapet og i kunstværket derhen, hvis man kigger det. Så det er sådan meget de her sådan helt to farvenuancer, jeg kører. Jeg vil sige, tapetet er jo ret skrabt, kan man sige. Ikke? Men jeg synes faktisk, det er rigtig flot, og på en eller anden måde, så giver det også noget ekstra sådan spark til rummet. Men man kan jo godt vælge at gøre det ensfarvet, hvis man synes, det her det bliver lige. Men igen, det der med, at det er en støvet blå, ikke? Det gør, at den ikke råber så højt igen, ja, selvom den er, altså det er rimelig hæftigt printet. Ja, men stadigvæk, så giver den noget meget flot til rummet, og det behøver jo ikke at være mere end en væg. Så er der billeder, der hænger. Eller så er der står. Her, ja. Der var det jo, tænkte jeg bare lige, nu har jeg bare sat det op her, fordi det skal jo ligesom symbolisere lige præcis det der med familiefoto. Ja. Og der er det måske mere den der grafikting, som er oppe i tiden lige nu, som jeg har sat på her. Vi snakkede forleden, Louise, da du var herinde omkring det der med børnetegning, og hvordan man også får det ind og sådan noget. Ja. Og det er jo også, altså man kunne sagtens udskifte nogle af dem her med nogle flotte børnetegninger. Fuldstændig. Altså der, altså tit så synes jeg faktisk, at børn de laver nogle helt fantastiske tegninger, som man burde dyrke noget mere, også for at dyrke dem lidt i deres kreativitet. Det er verdens største kærlighedserklæring i hvert fald. Så er der gyngestol. Så er der gyngestol. Og det er jo også lidt mormoragtigt, kan man sige. Og det er jo også i nye klæder, det er fra Norman Copenhagen her, som jo forstår på en eller anden måde også at trække nogle af de her sådan traditionsbundne designs op, og så opgradere dem. Og jeg synes jo bare, at den er sindssygt fin, og man sidder godt i den. Og så har jeg taget en lille læselampe med, fordi så kan man jo sidde her og drikke sin lille kop te og kaffe. Læse sin bog og sidde der med LED-lampen, som jo også er den nye lyskilde i dag. Men igen, så lægger du sådan et gulvtæppe ind, som jo er sådan helt, tænker jeg, helt old school mormorfarver. Ja. Altså du har de her sarte, støvede, brændt rosa og hvad det ellers hedder. Og så kommer du ind med sådan et, det er faktisk et brunt, beigebrunt, ikke? Jo. Men det ser flot ud sammen med. Så men det, en rosastol. Lige præcis, men det er jo også fordi, hvis det er, at det kun bliver farvenuancerne. Ja. Altså hvis det her, det nu havde den der sart rosa, og så ville man være kastet op, ikke, over sart rosa. Så jeg synes, det er meget vigtigt, at der kommer en eller anden kontrast. Og det er den her jo også. De her to, skænken og gulvtæppet, har jo lidt af det samme. Så lidt kantet. Ja. Prismæssigt, altså er det dyrt at bruge som hos mormor?
Jamen, altså, jeg vil sige, nu har jeg ikke de billigste møbler med i dag. Nej. Men man kan jo godt gå i andre billige steder og finde noget, der ikke er så dyrt. Men altså, jeg vil sige, et billede her som det her, det koster 200 kroner. Mm. Hvad med dem her? Jamen, de ligger på 2,49. Okay. Altså, det er jo sådan, det er til at have med at gøre. Ja, og kopperne her, som jo er bare faktisk almindelige kopper. Ja, de er meget søde. Så man kan købe sådan en lille ophæng, ikke? Ja. Som man kan sætte på. De koster 129 sådan en kop. Ja. Så det behøver jo ikke at koste alverden. Så lige pludselig kan man få forenet mormor og moderne boligindretning derhjemme. Ja. Tusind tak for besøget, Louise. Tak. Som altid, så er der en forhandlerliste, også med priser inde på godtv2.dk.